Det har jo været interessant læsning. Både fordi det har givet nogle bekræftelser, men det har så også givet nogle spørgsmål, og det har stillet ikke mindst mange dilemmaer om. Jeg kan i hvert fald sige, at jeg ville gerne, at vi kunne implementere nogle ting, som gjorde, at det blev tydeligere, hvor vi har sikkerheden. Men samtidig så har jeg jo også som menneskemand et dybfølt ønske om, at vi skal i hvert fald have styr på økonomien. Og hvis vi laver mange åbninger på selvtest, så vil det jo netop betyde, må jeg formode, at så vil også mange komme i tvivlsområdet, at jeg er så syg, og dermed også søge den faglige viden, som man må forvente, at vi gør. Fordi det er sådan set det, vi har bygget hele vores sundhedsvæsen op omkring, at man skal netop der kunne blive udredt. Og der er min bekymring jo nok, at hvis vi har stor åbning på, at man har rigtig mange muligheder for selvtest, at så vil man også få en rigtig stor udgift på vores sundhedsvæsen. Det dilemma, jeg synes, vi står i, det er, vi kan, men vil vi. Og på nogle områder, der vil jeg sige, at vi i Venstre har forsøgt at prøve at lave en meget intelligent omsorg af vores borgere, som har et behov for at få en hjælp. Men også gøre det på den moderne teknologiske vis, sådan netop, at man sidder hjemme ved sit bord og får talt sit blodsukker og selv indtaster resultatet, hvorefter en læge eller sygeplejerske på webcam eller på en direkte linje giver den vejledning, der hører til, så man faktisk ikke forlader sit hjem, men så at den person, der har vagten, faktisk kan nå mange flere. Og det er mange flere vejledninger, og det er ikke noget, der er implementeret stort, men jeg tror, at vi i den store pakke af, hvor få hænder vi kan risikere at stå med, vil vi komme til at have behov for, at flere kan teste sig selv. Og når jeg siger det, betyder det også, at jeg må tage det ansvar, det så hænger sammen med det, at der må være en præcisering og en tydelig markering i vores lovarbejde, som i hvert fald får gjort det her mere skarpt, end det er i dag. Mit dilemma er, at jeg for en måned siden cirka mistede adgangen ind i ministeriet, så jeg kan ikke sidde og skrive loven. Altså jeg kan tage kontakten og prøve at motivere over for regeringen, at det her det var noget, man bør gå noget ved. Men altså jeg kan jo så appellere tilbage om at løfte og tage til den. Jeg vil også nok sige, at for os der betyder det rigtig meget, at vi har det fokus omkring de pårørende. Fordi vi har på ældreområdet en stærk pårørende gruppe, der har stort behov for at vide, at der er kontrol og fokus, og der er styr på tingene omkring deres ældre medborgere. Men tilsvarende er der altså lige så stort behov for børnene med sukkersyge, at forældrene der som pårørende også oplever, at de både har den omsorg, der skal til, og de har de redskaber, der skal til, men der oplever jeg en meget stor villighed i at være selvhjulpende, hvis man kan lave de her test. Så jeg er på ingen måde låst fast i, at vi er godt tilfredse med det, vi har. Jeg er meget fokuseret på det dilemma, som vi åbner her, fordi vi kan meget mere, og der kan meget mere kan lade sig gøre, end jeg måske er åben for at give los overfor. Og så vil jeg i hvert fald tage 100% den op, at vores krav til fabrikanterne, det skal skærpes. Og den kan jeg løfte ind i erhvervsudvalget, fordi det er faktisk der, vi kommer til også at beskæftige os med sådan nogle ting. Så der skal jeg tage med mig, fordi der er jeg trods alt næstformand. Det var vist mine ord fra start. Tak skal du have. Du tog nogle forbehold, men vi peger også på værdien og mulighederne i kombination af selvtest og telemedicinske løsninger. Det er et klart felt, som har et 10% evne til at ligge uden for det arbejdsplan, man har beskæftiget med. Tak skal du have. Undskyld, jeg glemte en ting, og det var, at vi blev spurgt, om vi ville lave en høring i Folketinget. Og det tror jeg lige til, at jeg godt tør at sige ja til. Det vil i hvert fald være noget, som vi den vej rundt gerne vil have fokus. Og det kunne med lidt held foregå parallelt med, at vi også har EU-formandskab. Det ville jo ikke være så tosset.